Det var den dag, vi oplevede et heksesabbat og fik muligheden for at snakke lidt med en rigtig heks. Hej alle sammen. Kom hid. Hede kalder jord, vind, ild og vand. Nord, syd, øst og vest. Hennaje, hennaje, henna, heja. Hennaje, hennaje, na, Ring hende ind. Hennaje, hennaje, naja. Ja, heja. Hennaje, hennaje, ja, heja. Hennaje, hennaje, naja. Ja, hennaje, hennaje, ja, heja. Hennaje, hennaje, ja, bela, chassi. Desperta a força que há em ti, assim que sua luz chegar do céu, Naia, vem lhe saudar. Stop! Er du heks? Ja. Ja, må vi lige låne dig 2 sekunder engang. Sæt dig ned. Ja. Jeg kan mærke, at dine energier er lidt anspændte. Bare rolig. Det vil der ikke noget ondt, Greta. Hvad er det, du lige har været vidne til? Jeg har været vidne til et helt bestemt ritual blandt vores community, nemlig et heksesabbat. Kan du uddybe lidt, hvad det går ud på? Det går ud på, at vi får en af mine broders kone ind, som er død af cancer. Det lykkedes os så at bringe hende til live igennem salver, sten og blade. Er det noget, at du gør, eller er det noget, jeres leder gør? Det er noget, vores hekseguru gør. Okay. Greta, det er dit første heksesabbat, det her. Ja, Er det noget, du kunne tænke dig at prøve igen? man skal være klar over, at et heksesabbat går dybt ind i sjælen. Jeg kan mærke det selv ude i fingerspidserne. For nyere hekse vil du anbefale, at komme til heksesabbat? Nej, ikke i starten. Men efter lidt erfaring og en samtale med hekseguruen, så vil jeg anbefale det. Okay. Det vil være 1000 tak, Greta.